Hej alle sammen og velkommen til Roso 24/7 Server. Jeg har lige fået tid til i dag at få lov til at komme ind og hjælpe med at lave en video inde på den her server, der kører hele døgnet, faktisk. Og jeg er hoppet op i en eller anden lidt ældre majetærsker, Matthew Ferguson, og skal over i gang med at høste nogle sojabønner. Det var det, opgaven den lige lød på i dag, så jeg prøver at se, om jeg kan komme derover med skærbord det hele på. Fordi det skærbordsvogn, der findes til den majtasker her, det er ikke noget at råbe hurra for. Og det kan jeg se, at hastigheden ude på vejen faktisk heller ikke er. Jeg har lige downloadet en farlig masse mods for at kunne være med på det. Der er 136. Der er 3,7 GB, så hvis der er nogen, der har mod på at gå ind og begynde at... Bare over til Roso med Eterama. Og downloade en hel masse, så... Ramsen? Ja. Kompaktning er 100%. Og som I kan høre, så bliver der talt i baggrunden. Det er fordi, jeg har Discorden åben, og det har jeg kun på den her server her. Og du har bakket den ned. Så vi vil nok komme til at tale lidt oven i hinanden. Jeg vidste egentlig ikke helt, om jeg lige skulle gøre det, om jeg tog det. Så... Men det er jo også ret fedt faktisk. At prøve at høre, hvordan det lyder. Nu skal jeg få en mark nummer 51. Bare lige finde ud af, hvor den her trummel skal være. Dele nemme langt med 22 km i timen. Op, hvis der er noget omkring. Lige ved siden af den. Nå, lige ved... okay. Og på den måde her kommunikerer de jo alle sammen, som I kan høre. Det er vildt fedt. Og en anden ting, det er, at I kan se kameraet nede i hjørnet dernede, med mine fingre. Det er også kun, når jeg spiller på den server her. Den er fremme. Fordi der er rigtig mange, der har skrevet at på min almindelige let's play. Hvad laver Kasper? Det er ikke. Der ser de let's playen for at se historien og se videoen, og ikke for at se, hvad jeg bruger. Det tror jeg, han er ikke på, eller? Jeg ved det ikke, men jeg ved, at Roso er i gang med at optage. Så fik vi den lige... Hvorfor vil den ikke unfold? Åh, det vil den når der er. Det vil den faktisk ikke lige før. Så må vi se den her sådan lille mark, hvordan det lige kommer til at gå. Jeg er nok nødt til lige at starte her. Og så lige tage det hjørne herinde bagefter. Er I klar? Så jeg vil nok ikke tale helt vildt meget i forhold til, hvad jeg plejer at gøre. Nu må jeg hellere lige lade ro. Så blinket være tændt. Jeg høste noget korn. Ja. Okay, skal... Så fik vi hjørnet med. En Roso, han også siger, hvilken marker han på. Og af med... Men det er ikke... Eller majs, undskyld. Majs? Det er sojabønner, jeg har på 51'eren. Så tager vi lige en masse omgang med den her. Ramsen og Kirsten, og jeg trækker jer med ned i en format. Så bliver det lidt mere ro, når I sådan et tal privat. Det lyder så hemmeligt, det behøver det faktisk ikke at være. Der er ikke noget GPS på en gammel Ferguson fra... Ja, hvad skal vi sige? Ja, den er med det ret fint hus, der er på, så den er nok fra 80'erne af, vil jeg gætte på. Jeg ved det ikke. Det er simpelthen bare gæt. Det kan også være, at den faktisk er fra 70'erne. Det tror jeg måske. Og oppe i venstre hjørne, der står der en hel masse. Det er om noget, det er et mod, der hedder Glance. Hallo. Og det kan jeg ikke fjerne. Hallo. Det er mega træls. Hvis jeg skal fjerne det, så skal jeg trykke den der frem, og det er faktisk lidt træls. Men det lever vi med. Nu skal jeg lige vende mig til, at der også er andre, der taler samtidig med, at jeg laver video. Det kan godt vare lidt, inden jeg vender mig til det. Så det kan godt være, at jeg vil komme til at hakke en lille smule i det en gang imellem, når jeg lige skal høre, hvad du har sagt. Men det er ligegyldigt. Det her inde på den her server her, det er
rimelig realistisk. Jeg har prøvet, at og man skal spille pænt. Men det skal alligevel samtidig være sjovt. Så derfor vil der komme noget tale ind over hinanden. Så det lever vi med. Mit ur, det tigger. Jeg har wheel cam på. For at kende, skal du blive medhjælper, du skal læse en regler. Jeg kan nok vide, om det er noget, der er ved at gå ud, det der. Ej, det kan det da ikke være. Jeg tror da ikke tænkt, at de visner på den her server her. Du kan ind og læse op, eller... Det kan være, det er noget nyt crop, jeg ikke kender. Hvorhenne? Hvis du gerne vil have det smøb, så kan så jeg... Så drøner vi derned af igen. Og så når vi er ved at være fyldte, så kan jeg lige kalde på en, der kommer over med en vogn. Hvis du bare selv vil læse dem op, så skal du bare... Så det er inde under Discorden, så er der sådan... hvor der står regler. Den kan du så læse. Lige nu, der er der faktisk to, der lige taler om, hvordan man kommer ind på... Nå. Den her server her. Der ligger selvfølgelig... Og så kan du bare sige til, når du har læst... Et link til både mods og alt muligt. Så det ikke er noget problem, men der er lige nogle regler, man lige skal have læst op og forstået, og så bliver der lige stillet et par spørgsmål, så man er helt klar over, at vi ikke bander og svogler og gør alt muligt hende. Man taler pænt til hinanden. Så kan man sagtens få lov at være med. Nu kom Ramsen der med en eller anden kæmpe stor lastbil. Med nogle kasser på. Ah, en kasse. Den her lille majtaske kan jeg overhovedet ikke nå derop. Ja, så ikke. Det må vi se, hvad han lige skal med den. Det kan være, han sætter vognen og så kommer ind med lastbilen. Nu er jeg faktisk næsten kørt en omgang. Det er ikke gået så stærkt faktisk, som man godt kunne håbe. Men det er ligegyldigt. Så går tiden med det, og det skal jo høstes. Og pengene... jeg aner faktisk ikke, hvor mange penge de har, men der er, det er blevet startet helt fra bunden af med gamle maskiner. Og så gælder det om at tjene nogle penge, inden man kan bruge nogle penge. Så der blev ikke lagt en masse urealistiske penge ind. Bare fordi man lige har lyst til at købe en ny stor traktor eller meget tasker. Jeg kunne da også sætte og kigge herindefra faktisk. Det er ikke så tit, jeg gør det. Jeg vil helst se det udefra. Oppe i højre hjørne, der er så helt op. Der er så et ur, så man kan se faktisk, hvad klokken er rigtigt. Så I kan se, det er lige hvad den middag. I Danmark. Ikke fordi jeg bryder mig nu ikke om at have det ur der. Det rager nok ikke nogen, hvornår jeg optager. Men det er det valgt at gøre, og så er det det, vi retter os efter. Lige på den her server, der er så mange admins, og de bliver enige om, hvordan tingene de skal være. Så det er egentlig rar nok, at man bare kan komme ind og spille, og så er der nogen, der ligesom er tovholder for, hvad der skal ske og sådan nogle ting. Så når vi egentlig kan kigge her om, det kan vi ikke engang se, hvor meget der er i tank. Det har ikke lige ulejligt sig med at sætte, et vindue i. Nu missede jeg et eller andet, tror jeg. Ja, det gjorde jeg. Ja. Hvad er det dig, der læser den op? Det må vi lige tage bagefter. Nej, det er en, der hedder Rams. Øst. Så. Er Ramsens... han? Okay. Ja, jeg prøver. Op med skærbord. Jeg gør det lige først. Og ned, men jeg ved ikke to omgange, om det er nok med det her lille skærbord. Det er ikke sikkert, det er det. Så må vi tage et par omgange mere. Og se, hvor det bringer os hen. Det ser faktisk ud, som om kurven bare kører igennem skærbordet der, og med pyp med det. Nu er jeg altså nødt til lige at bakke ind i det der herovre, for lige at se, om det er et eller andet, der skal høstes, eller hvad det er. Det er det. Ups. Det kan jeg se, når jeg kører det ned. Det skulle jeg nok ikke have gjort. Så det holder vi lige mund med. Det er rent faktisk var mig, der lige skulle teste, hvad det var. Det må være noget lavendel eller et eller andet. Nu har lastbilen derude i horisonten der fået smidt en kasse. Jeg ved ikke, om det er meningen, jeg skal fylde over i den. Og det har jeg faktisk prøvet en gang. Det kunne jeg ikke i hvert fald i den ene slags kasse. Så må vi se, om vi kan her.
Men det går lystigt. Marken den er ikke ret stor, men det passer faktisk fint, når vi kun har et skærebord på 2,5 meter, eller hvad den lige er. Så kører det bare. Hvor mange knapper er der i sådan en Mitar? Ah, der er der faktisk mange knapper. Det er nok til lys det meste af, faktisk. Nu misser jeg noget igen, fordi jeg skal sætte og holde øje med alle de knapper her. Det var dumt. Ej. Det vil jeg simpelthen ikke... Det kan vi simpelthen ikke lade være sådan her. Det er vi nødt til at tage med. Fordi jeg lige har lukket ud, så er det... De lækkede lidt. Så jeg lukker lige ind igen. Sådan der. Og det vi mistede sidste omgang... Det må jeg nok også hellere lige... få orden. Ja. Det er høstkartofler. Det mener jeg. Tror... Der er lige en, der har spurgt sig, når vi gerne vil blive medhjælper, så er jeg så lige givet alt det, man skal. Så man kan blive det. Jeg troede ikke, man høstede kartofler. Det var de ikke, så jeg bakker bare tilbage. Jamen det var faktisk altid en god idé at bakke tilbage. Fordi jeg har engang prøvet at bakke forlands, det kan man simpelthen ikke. Hvis han spørger jer, så hedder han Soika. Nej, det er lidt sjovt, når man bakker baglands. Man kan jo ligesom ikke rigtig... Altså bak, det betyder vel egentlig baglands. Men det skal jeg jo ikke gøre mig til et dommer for. Først spurgte jeg sådan, om han selv vil læse mob, eller om de vil læse mob. Er det dig til at læse mob, eller var det Milo? Det er Milo, der læser op. Så har jeg lige fået lov til det. Det går vældigt. Jeg kan ikke køre i dag. Det er godt, jeg snart skulle køre. Det lyder sikkert. Så er det bare fremad igen. Ja, I kan høre, jeg taler ikke så meget, som jeg plejer at gøre, men det er... Jeg begynder at connecte, så snart så begynder jeg at synkronisere. Fordi at jeg ikke vil tale alt for meget ordentligt, det du har talt. Hov, der stod et eller andet only, et eller andet. Kan jeg nok vide, hvad det var? Det er noget, jeg simpelthen ikke kan læse. Skal jeg lige lave powerfood til køerne? Så er der også lige en, der logger på. Så kommer vi i gang igen. Jeg tror, det var for, vi skulle sælge. For? Okay, så gris da. Nå, du siger forkert, så må jeg vel også. Undskyld. Det er simpelthen skidt af en landmand, han ikke kan kende forskel på en for og en gris. Kan du godt tænke mig lige at se, at han lige rende ud og så river sådan... Det er fuldstændig min MS, den er vildt høj lige nu. Så en gris rundt over tag for at klippe den. Det må se spøjst ud. Den episode her, det bliver jo lidt en test for at høre, hvor forvirrende det kommer til at lyde, når jeg taler ind over alle de andre. Det kan være, at det bliver alt for forvirrende, men det må vi lige se, når vi er færdige. Jeg prøver lige at sætte LBF. Men nu tror jeg lige, jeg kører et par omgange selv. Og så må vi lige tage det til sidst. Når jeg er ved at være færdig med marken. Jeg tager lige en tredje gang her, for der skal altså være lidt plads til at komme rundt på. Og det deroppe i højre hjørne, det kan man jo faktisk se, hvad de kører rundt og laver. Og Ramsen, han kører 59 i timen, det er faktisk ret hurtigt, men han kører lige rundt i en lastbil, kunne jeg forestille mig. Ej, i den mark ved siden af, det er ikke engang vores egen. Det var mig, men min computer lagde så meget, så jeg er nødt til at gå. Så, jeg kører lige nogle omgange selv, og så ser vi lige, hvornår jeg er færdig.
så fik jeg faktisk fyldt den her sådan Ferguson op. Ej, ikke helt op. 62%. Og så skal vi egentlig have den hentet. Kirsten, nu må jeg gerne hente vognen om et øjeblik. Ja. For så kan vi lige så godt få det afhentet, og så skal jeg hjem med det her monstrum igen. Så må vi lige have 13 grise, altså. Det er bare helt okay. Er der noget, jeg ikke laver? Ja. Jeg finder lige noget sådan. Så må vi se, om jeg kan komme herind og uden at køre ind i hæk. Der, sådan der. Så tæller den lige så langsomt ned. Så er vi ved at være der. Ind med den der. Luk for mig, tasker. Tænd for dem der, for nu skal vi faktisk ud på vejen igen. Så er det vigtigt, at vi kan se og blive set. Så skal jeg lige se, om der kommer nogen her. Det gør der ikke. Det kunne godt være, at der kommer en eller anden i en stor lastbil med fuld firespring. Så skal vi bare derned af. Det havde faktisk været nemmere, hvis jeg bare lige kunne stikke af ind over marken her, men det går nok ikke. De kan jo se, hvor jeg kører hen. Og det, jeg tror ikke, jeg kan lyve mig fra det hver gang. Det tror jeg simpelthen ikke. Den går ikke. Så blev jeg herpet ud af serveren. Det ved jeg. Det går de højt op i, at man spiller ordentligt. Great demand for wool, det gider jeg ikke. Det er ikke noget meget godt. Jeg skal lige have den her slukket der. Jeg skal have den der sat ned. Og sluk for den. Hvem var derude og sprøjte mig gødning på? Åh, han render godt nok stærkt. Nå, pyt med det. Jeg fræser lige herover. Jeg skal lige hoppe over en høne, der er det noget, jeg faktisk har. Jeg har faktisk fået at vide, at jeg skal have fat i en blå form. Jeg er i gang med at lave powerfood til køerne. Og så tænkte jeg, der findes ingen andre forder på det her med den blå forder, så den tager jeg. Tager den her. Jeg gider selv ikke at have den her frontlæsser på. Sådan. Den får vi lige sat et eller andet sted. Jeg ved ikke, hvor de plejer at have deres frontlæsser stående. Og du har en vogn over dig, jo. Jeg prøver at sætte den her af. Sætter vi lige her ind i skuret, tror jeg. Køb bare den her vogn op i. Så skal man nok... er det manuel attach? Sådan, det gik! Så må jeg lige se, om jeg trækker den med igen. Det går jeg ikke. Så der kommer mine sojabønner. Det var fedt, Kirsten, hun lige kunne hente det for mig. Den er godt nok noget sløv i... jeg skal ind og have det her vindue her lukket. Står jeg over meget, hvor du? Sådan. Herover kører vi lige over. Skal vi lige have den her presser, og så skal vi have den her quad. Quad pack, tror jeg faktisk den hedder. Sådan. Jeg har det hele med. Hej. Tak skal du have. Hvilken mark var det? 55. Super. Over mod grisen. Jeps. Jeg skal lige ind og se, om jeg kan få det her op og ned i fart til at reagere lidt hurtigere på en eller anden måde. Det er noget, der er blevet sat til. Det er sådan lidt mere realistisk. Mener jeg, de sagde. Det kan jeg ikke ændre på. Nå, det er jo ligegyldigt. Vi fjerner den der igen. Så står der noget om glance level. Kan jeg nok vide, om det... Kan du presse ambal, Rose? Jeg skal i hvert fald presse et eller andet. Jeg tror, det er halm. Skal jeg lige have firehjulstræk slået fra. Blink udenom vores skilte over mod grisene. Det lyder faktisk som en vejvisning, som jeg altid fik, da jeg arbejdede på maskinstation. Du kører bare ud, og så når der går nogle kvier på den ene mark til højre, så skal du bare dreje, og så ligger marken på venstre hånd. Han har så ikke lige taget højde for i løbet af de par dage, der kunne gå,
så kunne landmanden jo faktisk godt have flyttet sine kviger. Så det kunne godt være lidt en udfordring. Det var lidt en udfordring at komme op her, selvom jeg kører 19, det er faktisk ret hurtigt. Så må vi lige se, hvordan vi lige klarer det her. Der er jo et eller andet med noget unfold. Den der, jeg ved ikke om den bærs, den skal unfoldes, men det kan vi da prøve. Så kan vi da lige slukke for vores rotoblink. Start for presseren. Og sænk pick-up'en. Så prøver vi lige at se, om den samler noget op. Jeg ved simpelthen ikke, hvad det betyder, det der står der engang imellem. Det her, det skal jeg da lige. Så skulle det gerne bare fungere derudad. Og så er der jo noget med noget af... Hvorfor duer de her CCR'erne ikke? Nå, det er jo fuldstændig ligegyldigt. Vi skal have noget halm samlet sammen i en fart. Sådan, og så er det bare afsted. Så kan du bruge... Nå, det går da ret stærkt. Det går da lystigt, det her. Det er da mega godt. Endelig en opgave, vi kan løse i løbet af... Ej, ikke ret kort tid, men... Der kommer der i hvert fald en hel del halm igennem. Der skal jo være en majtask et eller andet sted på den mark her. Den var dernede. Men jeg kan ikke lige huske, hvordan jeg lige den der CC add-on. Der er et eller andet med den. Nej, det er ikke noget, jeg lige kan bruge til alverden. Den bruger jeg jo selv, når jeg selv spiller. Og der har jeg ikke den der nederste bjælk der med. Den kan man faktisk fjerne på en eller anden måde. Jeg vil lige se om jeg kommer rundt. Det er ikke sikkert at jeg får det hele med. Åh, det så da mystisk ud det der. Så, cruise control og afsted. Og hvad er det? 4 baller, der kan være i den her? Det tror jeg, det er. Så det skal vi bare lige sørge for. Her fjerner vi lige den der. Og jeg har overhovedet ingen grund til. Ej, der er ikke ret meget halm på den mark her. Så den fylder faktisk ikke så hurtigt. Det var da lige ramsen, der kørte og høstet. Ham skal jeg nok nå at få indhentet, hvis jeg er heldig. Det må vi jo håbe, jeg er. Så, der er faktisk ret roligt herinde nu. Det var faktisk dejligt. Der står der lige sådan en kasse, der er til at fylde korn i. Det var da en omgang. Hvor mange baller har det givet? Det her det har faktisk givet 3 baller. Så må vi se, hvordan vi læser den her af. Det har jeg overhovedet ingen idé om. Så, ret op. Sådan. Skal jeg lige se, om jeg kan få det her. Kom, kør for delen. Nå, hvordan læser vi af? Det gør vi nok ved at markere den der, og så ved at... Den der? Nej, den der? Nej. Den der. Så skulle den egentlig gerne lukke igen. Det gjorde den også selv. Sådan. Yes sir, knap nummer 10. Det skal jeg huske. Det er den vi skal bruge. Og så er det bare afsted. En omgang mere og 4 baller. Cirka. Så kan vi lige fjerne den der også. Så den ikke ligger i vejen for nogen. Ja, vi kører faktisk og presser kun med 2-3 km i timen. Langsommere end den majtasker, den kan køre ud på vejen. Ej, jeg ved ikke lige med den der, men jeg tror faktisk ikke, den kan køre ret meget mere end 20. Eller ret meget mere end 20. Ikke ret møg. Det lyder meget sønderjysk. Sige møg. Jeg drikker lige kaffe, mens jeg kører. Så skal jeg jo lade være med at kigge på alt muligt andet end den. Ej, hvor det slinger det her. Jeg ved ikke lige, hvad de har været inde og lave med det her styring på de her maskiner. Men et eller andet har de da. Det må jeg kunne se her. Det kan jeg ikke.
Left control C, hvad er det? Nå, det kan jeg så ikke gå ind og lave om, fordi jeg ikke er administrator. Så lever vi med det her, men den reagerer bare langsomt, når man drejer. Men det kan godt være, at det er lidt mere realistisk, at den gør det. Men jeg synes da bare, at jeg plejer aldrig at skal dreje kontra, når jeg sidder i en traktor. Altså, jeg trækker lidt mere ned i en forvej. Ja. Så er der ro, når de snakker privat. Det behøver ikke at være noget hemmelighedsfuldt, som jeg har sagt. Det kan være, at de bare lige skal en længere samtale om, hvad de skal. Og så også, når jeg sidder og laver video samtidig, så hvis de nu skal snakke om, at hund den er rendt væk eller et eller andet, det er jo ikke relevant for nogen som helst. Jamen, kan han ikke køre høst, mens han snakker? Det kan han altså synligvis ikke. Virker transporten nok? Biogasanlæg? Nej. Skal jo ikke have korn herover i presseren, vel? Ja, der kom jeg lige. Skal jeg så ikke vælge min fine, fine stak? Det tog godt nok lige nogle hestekræfter for den lukket deromme bagpå. Og videre igen. Det går bare derudad. Farvel, alle sammen. Farvel. Så må vi jo lige se, hvad opgaven er, når jeg er færdig her, fordi det kan da ikke tage lang tid, det her. Ham sin transportbånd op i biogasanlægget, du kører de. Hvad er prisen på, sådan. Ventilation lige nu. 177. Okay, så skal vi have den spørgsmål. Nej, 277. Okay, så er det fint nok, at den kører. Det er en god pris. Så det er der, hvor den på 305. Ja, vi skal bare ikke sælge til under 200. Ja. Der er kun 220. Nej, jo. 203. Nu tager vi tilbage i den her. Okay. Det er dejligt med noget kommunikation. En over det hele. Også selvom jeg bare sætter og siger ingenting. For det behøver jeg jo faktisk ikke. Og I kan lige skrive nogle kommentarer om, om det er okay, at jeg sætter og siger næsten ingenting, fordi det kunne faktisk være rart, hvis jeg også bare lige kunne lave en video, mens jeg lige koncentrerer mig om at spille. Fordi hvis jeg skal tale mere, så kræver det næsten, at jeg fjerner lyden fra de andre inde på Discord, og så forsvinder ideen ind i en lille smule. Skal vi snille eller høste majs? Høste. Godt, så går jeg i gang med at op på majs. Ja, den har ikke overvældende mange heste i overskud, den traktor her til det job her. Det har den altså ikke. Så kommer op og stille en container eller en vogn. Jeg skal gøre alt, hvad jeg kan for at så hamle op med Rosu. Han kører som jeg ved ikke hvad, så det er svært lige at følge med. Det går bare rigtig godt, kan jeg sige det, Ramsey. Det kan jeg se. Men det gør heller ikke noget, så finder jeg bare på noget andet bagefter. Det lyder godt. Så hvis du skal op og lave noget med en vogn, så kører du bare derop, så presser jeg lige det her færdigt, så lader jeg bare lige traktoren stå.
Det er jo det nemmeste, vi skal bruge den herovre igen, så der er ingen grund til. Jeg kan bare sige, når du er oppe på Mark 2, fordi så der er ingen grund til, at jeg kører op før rigtigt. Så tror jeg lige, vi kører den vej her. Nu kører vi nok ind på en anden mands græsmark. Nå ja, ved at finde ud af det her med det regn her. Det er super godt. Det kunne også være noget værre noget. Men 77-10 for sådan en ret stor presser, og så en, skal jeg nok lige slæve på alle de halven der om bagpå. De fire der. Det kan da godt blive noget af en opgave for den. Så skal den lige knurre lidt over det der. Og så afsted. Nu kommer der en majtasker mere. Det var godt. Så kan de snart blive færdige. Nå, han kører forbi. Han skulle nok op og... Det var noget majs, han skulle høste, tror jeg. Tre strenge mere. Kasper, du kører vel ikke uden på vejen, rosoblink på? Rosoblink. Hej. Nå, det var godt. Så så jeg forkert. Så skal vi lige ned ad den her. Så kan vi lige kigge lidt herinde undervejs herned. Se om vi kan tage det uden at smadre alt det korn derovre. Det kunne jeg jo godt finde på lige at køre over, så lige kom til at vælte noget. Men helst ikke. Hvis jeg kan undgå det, så gør det ikke. Jo, jeg undgår det, hvis jeg kan. Det lyder måske som om, at jeg ikke vil undgå det. Når jeg siger, hvis jeg undgår det, så... Nå, pyt med det! Nu skal jeg ikke gøre en kort historie lang. Nu skal vi... bare lige have det her presset færdigt. Jeg tænker faktisk ikke over, at lige har det kamera her. Så tanker jeg lige. Og jeg ved ikke, om det er for lille, eller om det er for stort, eller hvad det er, men det skulle helst ikke gerne fylde ret meget mere end skærm. Det skulle også være, så man kunne følge en lille smule med i, hvad det er, jeg kører og laver. Så er vi der snart. Nu har vi snart fire baller igen. Så må vi hellere få den tømt. Jeg vil lige se. Ja, det kan ikke vare længe mere. Jeg ved faktisk ikke, om man kan tømme, mens jeg bare kører. Kan vi prøve det? Ah, så stopper den selv. Ej, det vil nok også stå fuldstændig af. Hvis jeg kom kørende i fart. Så ville de nok lande lidt over det hele. Det duer ikke, så bliver ramsen sur. Og for at skælde ud. Så må vi lige se, hvad jeg så skal. Så fandt jeg mig et andet job her langt om længe. Som I kan se på både tid og lys og det hele, så er der faktisk gået mange timer, siden jeg optog første halvdel. Og det var egentlig fordi, at... jeg lige skulle noget her i eftermiddag, og så er det jo fedt, man kan komme ind igen og lege med, hvis man kan sige det sådan. Så jeg skal lige op til biogas og sælge et læs af det her. Og så skal jeg ned og hente en grisetransporter. Den bremser godt nok ikke særlig godt, den her lastbil her. Det gør den altså ikke. Så må vi se, hvor de smider det hen, fordi nu er jeg jo bare lejesvend i det her let's play. Det er derinde, tror jeg. Det kan godt være, hvis jeg lige tog og kiggede herudefra, så var det måske lidt nemmere. Jeg tror, jeg prøver at bakke herind med det. Og se om det bliver ved med at være grøn, eller hvad det gør. Det bliver spændende. Jeg skal nok få lavet rav i det hele. Så skal vi have den der. Nå, det blev jo lige så grøn. Det var godt.
ud til. Så kører vi lige så stille frem med den. Det er en lækker, lækker med liftarm foran. Det ved jeg ikke lige, hvad man skal bruge til, men det der skal man nok bruge. Og her kommer jeg måske ikke rundt. Det gør jeg. Det er skills. Flot Rosu. Sådan. Afsted. Nu kommer Daniel T. Så må jeg hellere lige holde ordentligt ind til siden og bremse god tid. Så vi ikke lige rammer hinanden. Jamen alligevel, så kunne det jo være. Lækker vogn. Så skal jeg bare hjem og have sat den kasse her. Jeg ved ikke, om jeg bare skal sætte den over ved grisen. Nej, jeg er i gang med hø eller så. Eller hvad jeg lige skal. Det tror jeg godt. Ja, forskel fuldstændig. Jeg tror lige, jeg smider den over ved, hvor jeg tager kassen til kreaturtransporteren. Så. Jeg er med, om der ingen trafik er. Det tror jeg ikke, der er. Så kan den jo også køre ret stærkt sådan en her. Jeg kan faktisk overhovedet ikke huske, hvor man sælger dyr henne. Det er jeg nødt til at finde ud af. Så det, så tager vi lige en rundtur rundt på mappet. Jeg ved heller ikke, om man må køre 80 herinde i byen, men det kommer jeg lige til. Men der er jo ikke rigtig nogen betjente, synes jeg ikke. Ja, det var så inde i byen. Jeg kørte alt for stærkt. Men jeg har faktisk også lidt travlt. Hvis det hele ikke skal gå op i landevejskørsel. Det skal også have så det her. Rose, du skal komme ind her fra, hvor jeg kommer, ja, hvor jeg holder dig, så du kommer ind her fra, før du kommer ind og får den på. Det forstod jeg ikke så meget af. Det var lige meget. Jeg skal bare af med den kasse her. Og så er det faktisk den, der vi lige foran os, vi skal have på i stedet for. Og så skal vi have den der koblet af. Hvordan er det lige, man gør det? Det gør vi sådan der. Sådan. Kan du vide, hvad det er grisefoder, vi har liggende heroppe, eller hvad må det er? Det kunne det egentlig godt være. Det var egentlig smart, det lige lå der i en bunk. Du skal komme om ind på den anden side af, Rosu. Nå! Det vil sige, at vi har vendt det helt forkert. Det var ikke så smart. Lukas, er der en frontlæser derinde? Ja. Hvordan ikke jeg kan komme forbi til her? Jeg tror jeg lige, jeg kan. Så jeg kører pænt. Åh, det var tæt på mit spejl lige røg der. Nej, jeg kan ikke se nogen sprønne. Det her, det ser rigtigt ud. Sådan. Nej, den fik ikke fat. Gjorde den. Så skal vi lige have den op. Sådan der. Og så skulle vi ind. Den har ikke rigtig fat. Der må sætte en eller anden snor. Så ved jeg faktisk ikke lige... Åh, der kører en der, der hjælper. Det var dejligt. Nå, vi skal nok bakke derind så. Det tror jeg, vi skal. Det prøver jeg i hvert fald lige om lidt. Lukas, du skal ud og trække sig en flok for dyre i, tror jeg. Nej, jeg kan jo gå ind i. Så venter vi her. Så må vi se, om jeg også kan komme derind. Det er klart, Lukas er faktisk rigtig godt. Den er vinen, det er også rimelig gode penge, da isen er kørende. Jamen, grisene får vi rigtig gode penge på. Kørende har vi ikke fået penge. Så, confirm. Så har vi læsset 13 animals. Det er bare sagt, det er det. Ja, nu kører de alle sammen med rotorblink, men det tror jeg da ikke, jeg skal, når jeg kører med en lastbil. Jeg siger, at jeg havde rotorblink, så det var en nære.
Så. Ah, Rosa, han kører nemt fra den her lat. Fræser vi fra ham der i traktoren. Du har hørt Fiat. 94 km i timen var vi lige oppe på, det måske. Man kan høre over hele natten. Man hellere ja, man kan bare høre, når den starter op. Slap lidt af, når vi har dyr med. Hvor er det, vi sælger dyr henne? Jeg mener, vi skal til højre heroppe i T-krydset. Vi skal efter Jens og Bro. Nej, vi tager den vej her. Og drejer her. Du mener selv jorden skælver, når der kommer en Fiat. Ej, den der Fiat der, så gør. Så. Ramsen, har du set den? Skal vi... Veldetravler. Det gør, at vi lige skulle lave kortet lidt større. Vi skal snart til venstre, men jeg har ikke set noget som helst. Er det her? Nej, det var ikke der. Det må være her. Ja, det er rigtigt. Ja, det ser rigtig nok ud, faktisk. Med blinklys, det slår faktisk ikke altid fra, kan jeg lige se. Men vi skal have solgt, vi skal have solgt 100 gris, tror jeg. Jeg lige fik at vide. Det prøver vi lige at gøre her. Selv alle. Skal vi spænde nogle af dem der fast på vognen? Confirm. Yes. Så er de solgt. Ja, det er ikke altid de bider så godt, når jeg ikke engang har arbejdet med. Så kom Lukas lige. Så tager vi lige turen tilbage igen og sælger det læs mere. Så må vi se, om jeg lige kan tage den lille smutvej her. Det må være her. Skal vi lige passe på manden i en lille t-shirt og passe på damen deroppe på fortorvet. Jeg kan mærke mit gulvtæppe, det bliver helt varmt nu, fordi jeg sidder bare og glider min fod hen af det. Så. Det er helt mærkeligt, at man ikke kan se lastbilen, at det er bare sådan en kasse. Og den drejer også rimelig meget, den her. Hvorhen? Det vil sige, den drejer ret hurtigt. Er det der, hvor der er en anden mark, tæt på vores mark eller sådan noget? Nej, det er fordi marken den er lavet sådan høj, så sår såmaskinen ikke nogen steder. Jeg kan ikke bruge de spejl her til ret meget, faktisk. Nå, vi gør sådan her. Det gik jo faktisk ret godt lige før. Hej. Load. Confirm. Så er der læsset 13 grise mere. Så møder vi nok snart Lukas. Undervejs retur. Det var lidt som om, der er en, der var ret meget forkølet. Godt, så har vi andre marker, du skal. Jeg kan se kameraet, det lille kamera på mit alt det her, den skifter lidt i farven. 46. Ej, det var ikke pænt gjort, at Lukas har kørt de der mennesker derned. Lukas. Jeg var nået på mark 2, hvis du er så lyst, at du gerne vil tage hele. Det kunne være, at lige skulle spørge ham ad. Jeg har ikke noget andet at lave. Ej, jeg må hellere være, så får han bare skæld ud af Ramsen. Som Ramsen det gider vi ville have sagt. Har jeg fået min egen lille papegøje? Så. Det kan da godt være. Har jeg fået min egen lille papegøje? Var der en, der ventede lidt af? Var det? Det er fem år siden, jeg til politiet. Og sælge. Det er godt nok ikke meget, man får for de dyr her.
8.000 for 13 grise. Det synes jeg faktisk ikke er ret meget. Så hjem igen. Til venstre igen. Jeg elsker sådan en lastbil her. Den er bare rigtig fed. Jeg har 317 gris. Det er mange. Der skøjter den lige lidt. Og så lagger den lige lidt. Nå, pyt med det. Nu skal du passe på at råbe. Jeg vil køre nogle flere last selv. Fordi vi når ikke gav med i den video her. Og med det vil jeg selvfølgelig sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.